Jamen, der skete jo det, at det skulle vise sig, at det ikke var så let at blive forældre for anden gang, som vi måske havde regnet med. Mit navn er Tine Stampe. Jeg har haft 6 graviditeter. Jeg har 2 skønne piger, og så er jeg gift med Peter på 10. år. Efter den 3. spontane abort, der vælter det hele for mig. Jeg har grædt så meget, at jeg simpelthen ikke kan kende forskel på fysisk og psykisk smerte. Og der var bare noget, som ligesom sagde, at nu var det ikke holdbart længere. Nu var jeg nødt til at gøre noget. Og så efter ligesom at have lavet en pokkers masse research, så besluttede jeg mig for, hvor det var, jeg skulle sætte ind. Og det var blandt andet på min kost og mit kosttilskud. Men jeg var jo i den her store forskningsbaserede medicinalvirksomhed, hvor vi udviklede produkter og kosttilskud. Så det var jo meget nærtliggende for mig at gå ned i laboratoriet og spørge til det kosttilskud, jeg nu engang havde fundet frem til. Og så fik jeg endnu en bog, og den åbnede en helt ny verden. Det var ligesom at stikke hovedet ned i havet for første gang, og så bare se koralrev. Jeg havde en forestilling om, at en D-vitamin, altså selvfølgelig en D-vitamin, en A-vitamin, en A-vitamin. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg havde tænkt over, hvor de kom fra. Så startede vi med at se på, hvad tilbyder myndighederne rundt omkring i verden. Men det gav os bare en lang liste af enkeltstående ingredienser. Vi lagde et ekstra lag på, hvor vi ligesom så på, hvad har størst videnskabelig effekt i forhold til sammensætningen. Og det er jo et lag, du ikke kan læse dig til ret mange steder, og det er jo også et lag, som myndighederne ikke går ind og anbefaler omkring. Så derfor så var det bare vigtigt for os, da vi gik ud og lavede vores første produkt, at der ligesom var taget stilling til de her ting, at hun kunne have ro i maven med, at vi ligesom er gatekeeper på forhold til hendes kilder. Vi har fokus på sammensætning, vi har fokus på effektiviteten, så hun i virkeligheden kan sætte et checkmark ved den del af puslespillet, og så ellers finde ro til alle de andre gode ting, man også skal tage stilling til, når man gerne vil være gravid. Jeg står op til en hverdag, hvor at jeg kan bidrage med min viden og min videnskabelige baggrund til, at kvinder kan måske opnå noget af det, de ønsker allermest. Og det kald, det er jo det, der driver hele værket for mig. La Raw er et kvindebrøl. De dybe brøl, der kommer, når biologien tager over i vores fødsel, det er jo en hyldest til kvindens naturlige biologi, som jo er ret vild og fantastisk.